Jeg hedder Britta. Jeg er 73 år og bor i Danmark. Jeg blev diagnosticeret med letcancer i 2019. Jeg havde hostet i rigtig mange år, i cirka 20 år, og været i behandling for forskellige ting. Astma og undersøgelse af stemmelæberne og stemmetræning uden effekt. Og i den periode konsulterede jeg nok min egen læge 5-6 gange plus 4-5 specialister. Men efter en ferie i 2019, hvor jeg havde været dårligere, gik jeg til læge, da jeg kom hjem og blev sendt til røntgen, hvor svaret kom samme dag. Der var en tumor i den ene lunge og metastaser i den anden. Og jeg blev sendt til scanning, som kom med samme svar. Og derefter kom jeg til yderligere undersøgelse på hospitalet, blandt andet yderligere luftvejstest og en biopsi i lungen, der bekræftede, at det var netcancer. Og primærtumor var på det tidspunkt ca. 4 cm. Et par år efter viste scanningen, at tumoren var vokset. Derefter fik jeg strålebehandling på tumoren, og senere har jeg fået metastaser en i brystet og 2 i hovedbunden fjernet, og jeg bliver ved med at få små metastaser i hovedbunden. Behandlingerne har så givet mig galdesten og sukkersyge, men trods alt ikke værre end jeg har det okay.